Jamen det er nok den, selvfølgelig de metoder, som Anpro har, det er også deres måde at agere med folk på. Det gælder jo om at få alle medarbejdere med på ideen om, at der virkelig ligger nogle forandringer, som man ikke selv har set før. Der ligger også meget psykologi i det. Man skal overbevise medarbejderne om, at de ikke har gjort det dårligt, men det kan bare gøres bedre. Og det er alt sammen noget, som Anpro forstår at takle. Jeg vil sige, først og fremmest se fra min stol af, at de gør deres projekter meget målbare, og de er villige til at måle sig op imod nogle mål, som virksomheden opsætter, og som virksomheden også gennemfører målingerne af. Det handler ikke så meget om en masse buzzwords og andre floskler, men mere omkring, at det også rent faktisk udmønter sig noget konkret, som man også i virksomheden kan forstå, giver nogle resultater. Det er til at forstå. Der er ikke de store rapporter. Der er nogle gode summaries. Og noget af det, som har været vigtigt også, man hele tiden har målet op mod, men det er det baseline. Og der kan man hele tiden følge udviklingen i projektet, og det er ikke med, det er også med bløde ord, men det er meget på KPI-måling, så man er helt sikker på, at man får noget ud af det, også økonomisk. Vi har haft forskellige tilgange til området, der hedder forbedringer, på nogle udtryk det sådan. Og det, der var forskellen for Anpro i forhold til de andre, vi engagerer os med, det har været mere den fulde helhedsbetragtning på virksomheden, som vi har med i Anpro, hvor andre har typisk været mere fokuseret på, det kunne eksempelvis være på etablering af nøgletalssystemer, eller det kunne være etablering af, hvad skal vi kalde det, optimering af ledelsesprocessen. Man kan sige, det er jo lidt af alting, når jeg siger ledelsesproces, men det har det været med været hardcore lederskabet på de enkelte driftsanlæg, hvor vi med tilgangen, som Anpro har lagt ind her, har mere haft hele værdikæden under lup, og det har vi så etableret nogle forhold omkring. Så det har jo afstedkommet både nogle, hvad skal vi kalde det, sådan fysiske forbedringspunkter og værktøjer, vi har etableret os, såvel som det jo også oftest kommer ind og berører den måde, vi organiserer tingene på.